Velkommen til, og tak fordi I vil lytte med om Flügger. Til at fortælle jer om Flügger som selskab og aktien, så sidder vi i dag Sune Snak, som er undertegnet. Jeg er administrerende direktør i selskabet, og sammen med mig har vi Poul-Erik, som sidder som CFO. Vi udgør til sammen 2/3 af direktionen, og den tredje person, som også er en del af direktionen, Ulf Snak, han sidder i dag som Chief DNA Officer. Og som I kan se, så deler vi efternavn, og det er også Ulf, der har skabt Flügger, som er den virksomhed, vi kender i dag. Og ganske kort om os. Jamen, jeg selv plejer at beskrive, eller komme med en god historie omkring, hvordan jeg er opvokset i en Spanflux X5. Men jeg har kvæg Ulfes arbejde og engagement altid været meget, meget tæt på Flügger. Men startede min professionelle karriere i Rambøll, hvor jeg sad som managementkonsulent. Og efterfølgende kom ind i Flügger, hvor jeg har været lidt rundt, indtil jeg i dag sidder på stolen som CEO. Poul-Erik kommer fra en karriere som revisor i EU, og sad senest inden han startede i Flügger i NKT. Hvis vi lige starter med ganske kort at gennemgå vores governance struktur, jamen så har vi ligesom de fleste andre en professionel bestyrelse, som er sammensat af 2 medarbejderrepræsentanter og 4 eksterne bestyrelsesmedlemmer. Hvis vi starter fra højre, jamen så har vi de 2 medarbejdere. Herefter har vi Kim Balle og Signe Trok, som er 2 nye bestyrelsesmedlemmer, der er tiltrådt ved seneste generalforsamling. Kim Balle sidder i dag som CFO i Torm og er udover menig bestyrelsesmedlem og også formand for vores revisionskomité. Og Signe, jamen udover at være menig bestyrelsesmedlem, så arbejder hun til daglig som professionel bestyrelseskvinde og er hentet ind blandt andet på grund af hendes stærke kompetencer og indsigt, specielt inden for digitalisering og retail. Jimmy Mortensen, udover at være vores næstformand, så er han også vores tidligere CEO og kender selvfølgelig rigtig godt til virksomheden og ved lige præcis, hvor det er, han skal trykke og også presse direktionen og ledelsen. Og vi er rigtig glade for at have Jimmy i bestyrelsen, for det har givet en rigtig god og glidende overgang også i generationsskiftet fra ham til mig. Og på formandsposten, jamen der har vi vores formand Michael Mortensen, som udover at være formand, også er en af vores hovedaktionærer. Michael er en relativt kendt og entreprenant herre, og har en rigtig god værktøjskasse og en hel masse erfaring for byggebranchen. Og så er Flügger faktisk en af hans længste investeringer. Han har været med lige siden, at han trådte ud af huskompaniet og solgte det til Axel. Det som er lidt specielt ved Flügger som børsnoteret virksomhed er, udover vi er på børsen, jamen, så har vi også en meget stor del af aktierne, der er placeret på få hænder. Over 70% jamen, ligger på henholdsvis min far og undertegnet, og så også Michael, hvor min far Ulf Snak og jeg selv sidder på godt og vel 80% af stemmerne. Og vi har en aktiestruktur, som består af både A- og B-aktier, hvoraf det kun er B-aktien, der er noteret. Kort om Flügger, jamen vi er efterhånden en virksomhed, som har en god størrelse. Vi har med vores seneste opkøb af Escaro en omsætning lige over 2,5 milliarder, en EBIT-margin på godt og vel 10%, 2600 medarbejdere inklusiv vores sidste opkøb, spredt ud over 17 markeder, 6 fabrikker før vores nyeste opkøb, 12 fabrikker inklusiv og små 400 forretninger. Det, som er specielt interessant ved Flügger forretningsmodel og Flügger som virksomhed, jamen det er blandt andet vores, at vi er til stede i hele værdikæden.
Så hvor mange af vores konkurrenter sælger til, hvad hedder det, til forhandler, net og wholesalers, jamen så har vi flyger både produktion, distribution, men faktisk også salget helt ud til slutkunden. Vi sælger gennem egne forretninger, franchise forretninger, som er, hvad skal man sige, de historiske hovedkanaler. Vi sælger også online, en relativt ny kanal, som vi har været ved at udvikle et stykke tid, og som begynder at tage fra. Og sidst men ikke mindst, jamen, så har vi en salgskanal, som vi kalder DIY. Det er byggemarkeder, hypermarkeder, som vi sælger til både i Norden, men også i Polen, Østeuropa og Rusland. Vi har derfor både salg til de private kunder, men også B2B-kunden. Og dem servicerer vi gennem vores tre segmenter. Hvor segment 1, jamen det er vores gamle hovedsegment, hvor vi har vores byggerbrand og vores egne butikker, vores franchise-butikker og også vores nethandel. Segment 2 er et segment, som sammen med segment 3 sælger udelukkende til byggemarkedet og til DIY-forretninger og hypermarkets. Og grund til, at når vi sidder til samme type af kunde, de ligger på hvert segment, er fordi, at vi drifter dem som to separate enheder. Og segment 3 er det, som i dag er, eller var det, vi fik med, da vi købte Eskaro. Og jeg vil komme tilbage til opkøbene lidt senere. Hvis du ser på Flügger's markedsposition, jamen så er vi gået fra at være en skandinavisk virksomhed til stille og roligt at blive en mere international forretning inden for dekorativ maling. Vi har en rigtig stærk position i de nordiske markeder, men også i Polen, som er de historiske nøglemarkeder. Men med købet af både Unicel i Polen og Eskaro, så har vi også fået, som I kan se på højre side, en rigtig god position på de mere østlige markeder. Jeg ved ikke, om I kender mange af de virksomheder, der står på her, men mange af vores konkurrenter, PPG, Akzo Nobel, Jotun, er nogle relativt store virksomheder. Så vi er egentlig rigtig stolte af også at have så stærk en position, når dem vi er op imod er nogle af de allerstørste og internationale kemivirksomheder. Vi har en strategi, som vi kalder for Going Green. Den blev lanceret i sommeren 2020, og jeg vil opfordre til, hvis det er noget, I ønsker at læse mere om, at I går ind på vores hjemmeside og eventuelt downloader vores årsrapport, hvor den også er grundigt uddybet. Men vores strategi den er simpel og lige til. Og består af seks hovedben, som er, hvad skal man sige, relativt let forklarlige hovedprocesser, som de fleste virksomheder arbejder med. Det gør også, at den er meget nem for os at implementere, når vi køber nye virksomheder og skal i gang og have et framework op at stå omkring de strategiske hovedinitiativer. Vi kom med en opdateret eller mener opdatering til vores strategi i sommer. Og det var primært en opdatering af de finansielle målsætninger, vores toplinje og vores EBIT. Og grund til, at vi havde lyst til at komme med den, var også, at vi har set en rigtig god vækst i det første år af den strategiske periode. Vi kan se, at vores strategiske initiativer virker. Og vi tror på, at vi på toplinjen både kan få en organisk vækst igennem resten af vores strategiperiode, men også at vi kan lave yderligere uorganisk vækst, hvis der er nogle godbidder til salg, som vi ønsker at købe. Derudover så har vi hævet målsætningen på EBIT fra tidligere 8 til nu 10%. Vi mener, det er et ambitiøst, men også et realistisk niveau, og vi mener, at vi skal være der, fordi det er også der, hvor vi ser mange af vores professionelle og dygtige konkurrenter ligger. Endnu en tilføjelse til vores strategi og vores strategiske målsætning er også, at vi begynder at måle på ROCE, som er afkast på den investerede kapital. Og en ROCE på 8% betyder således, at vi skal have et afkast på 18% af den kapital, som er investeret i Flügger. Og det passer meget godt med, at en ROCE på 18, jamen, hvis vi har det, så har vi også en EBIT på 10%.
Og det, at vi måler på ROSI og bliver holdt op på den, gør også, at eksempelvis på den uorganiske vækst, at vi ikke uden lige kan gå ud og købe for dyrt, fordi det vil simpelthen udvande og ødelægge vores ROSI. Så en rigtig god KPI, både internt, men også for vores aktionærer. Så kort skal løbe over de seks strategiske hovedinitiativer, jamen så den første, går på vores på pricing. Det er en af de største value levers, ikke bare i vores industri, men også i mange andre. Det er noget, vi har arbejdet med super længe, og det er noget, vi skal arbejde med også, når vi kigger fremad. Vi har i den seneste periode oplevet nogle markante stigninger, blandt andet på råvarer og transport. Og fordi vi netop har så godt styr på vores pricing, har vi også været i stand til at kunne absorbere relativt meget af disse stigninger i vores priser ud mod vores kunder. Så arbejder vi med vores kommercielle footprint, som primært er at rydde op i vores net af butikker, sørge for, at de ligger de rigtige steder, sørge for, at vi har den rigtige andel af franchise versus egne butikker. Compound growth har jeg været lidt inde over. Vi har et vækstben, ikke bare organisk, men også et ønske om at købe op, hvis de rigtige muligheder byder sig. Og jeg vil lidt senere komme tilbage til de fire seneste opkøb, som vi har lavet. Operational footprint er også et initiativ, som vi arbejder rigtig meget med. Udover den eksisterende produktion, så får vi selvfølgelig også en masse nye til, når vi laver opkøb, og det betyder, at der skal konsolideres, og der skal moderniseres. Og også for at opnå de grønne målsætninger, jamen så er vi nødt til at investere ret heftigt i vores produktionsanlæg, så vi kan øge både vores efficiens, men også have en grønnere og renere produktion. Vi arbejder også med vores sortiment, og har en ambition om at simplificere relativt voldsomt, både på de varer, vi køber ud i byen, men også de varer, som vi producerer selv. Det vil give noget efficiens i vores fabrikker, men det vil også give os nogle muskler i vores udvikling, fordi vi har tilsvarende færre recepter, som i givet fald så skal vedligeholdes. Sidst, men ikke mindst, så arbejder vi også med digitalisering, som udover ERP og Backbone, også er digitalisering af kunderejsen og vores salgsprocesser. Så lige nu er fokus på at implementere CRM-system samt at udvikle vores e-commerce forretning. De grønne mål vil jeg komme tilbage på om et øjeblik. Hvis vi kigger på vores seneste opkøb, jamen, så har vi de sidste 2 år været i stand til at lave 4 opkøb af forskellige karakterer. Vi har købt Unicel og Escaro, som for os er platforminvesteringer. De primære synergier på både Unicel og Escaro, jamen de ligger på indkøb. På Unicel havde vi også nogle synergier omkring en mere fleksibel produktion. Hvorimod Mailgodt og Detail er nogle virksomheder, som vi har købt 100%. Og som også bliver koblet tættere og integreret mere ind end de 2 øvrige. Detail var en virksomhed, som vi kunne køre ind og sætte på hylden i vores flygerbutikker mere eller mindre fra dag 1. Og Mailgodt, som er vores seneste opkøb, er et opkøb, der skal give os et boost på vores online forretning. Og faktisk så har vi med købet af Mailgodt nu den største online forretning inden for vores kategori i Norden. Vores strategi hedder Going Green, og vi har en relativt ambitiøs bæredygtig strategi og også bæredygtige målsætninger. Det Going Green hus, som I ser her, er lavet til vores segment 1. Og når jeg siger segment 1, så betyder det, at segment 2 og segment 3 og de virksomheder, vi har købt i henholdsvis Polen og Rusland, jamen der er vi i gang med lige nu at opdatere vores målsætninger og også få sat barn for, hvor de skal være, både ved udgangen af vores strategiperiode, men også i 2030. Og det er klart,
de kommer fra en anden baseline, end vi gør i Norden. Og derfor så vil målsætningerne også være en anden. Men ikke desto mindre, så kan man gøre en endnu større forskel i de markeder, fordi de netop er så langt bagefter. Men hvis vi lige tager de målsætninger, som vi har for vores største forretning, den der ligger i segment 1, jamen så har vi en ambition om i 2030 at have en carbonneutral forretning. Vi har en ambition om at have 75% genbrugsplast i vores emballage, som er i de produkter, vi selv producerer. Og vi har en ambition om at have 100% bæredygtig maling, forstået på den måde, at al vores maling skal være certificeret enten med Ecolabel, Svanen eller lignende. 2030 er nogle år ude i fremtiden, og derfor har vi selvfølgelig også lavet en række delmål, som løber sammenlænket som vores strategiperiode. Og vi har sat målene på et niveau, hvor vi også ved, at det ikke er noget, vi kan gøre alene. Så det kræver, at vi indgår nogle partnerskaber, både med både i branchen, men også med vores leverandører, for at nå i hvert fald 20-30 målene. Og hvis det er noget, I ønsker at læse mere om, jamen, så har vi også i forbindelse med vores seneste årsrapport udgivet en ret detaljeret CSR-rapport. Jeg vil give ordet videre til Poul Erik. Tak, Sune. Nu til tallene her. De seneste 3 år har vi været igennem en transformation i Flügger, hvor vi særligt har set på effektiviteten i vores produktion, men også omkostningerne i vores administration og i vores kommercielle netværk. Så i de seneste 3 år er der lukket cirka en par 20% af vores egne butikker, hvormed vi har fået fjernet en væsentlig omkostningsbase for vores kommercielle struktur. Samtidig har vi kigget ind i effektiviseringer af produktionen og indkøbspriser og generelt fået trimmet organisationen. Så den udvikling, vi kan man sige, har set på bundlinjen her, hvor vi går fra 41 for 3 år siden og så til 228 millioner i det seneste regnskabsår, det er en kombination af, at strategien har virket, og så kombineret med, at vi fik ekstra medvind fra covid-19 det seneste år. På toplinjen der har vi også fået god vækst, som dels kommer fra organisk vækst, og dels fra nogle af de opkøb, Sune han nævnte tidligere. Særligt på det sidste opkøb af Eske Rose, så blev den godkendt af myndighederne lige efter vi havde sluttet årsregnskabet slut april. Til højre kan I se proforma-tallene, så frem da Eske Rose ville have været med, så havde vi haft en omsætning på 2,5 milliarder og en EBIT på 258 millioner. Apropos covid-19, så har vi fået mange spørgsmål det seneste års tid på, men hvad betyder det egentlig for Flügger, og har I bare været heldige? Der er utrolig mange faktorer, der har ramt os på covid-19. Det er forskelligt fra marked til marked. Nogle har været positivt påvirket, nogle har været negativt påvirket, men samlet set har vi været positivt påvirket, særligt af et øget salg til konsumenter. Særligt Danmark og Sverige har trukket i den rigtige retning. Men der har også været øget omkostninger til transport, øget omkostninger til arbejdskraft, hvor der er flere, der har været hjemsendt i karantæne og lignende. Og så har råvarerne undervejs været både billigere, men senest også markant dyrere. Så det har betydet både positivt og negativt undervejs. Og så har vi som alle andre ikke været ude at rejse ret meget, og kundearrangementer også holdt på et minimum, hvilket også har på den korte bane i hvert fald bidraget til indtjening positivt. Så hvis vi skal komme med et bedste estimat, så er det en cirka 100 millioner på toplinjen, der har været et positivt bidrag fra covid. Og i størrelsesorden en 20-40 millioner på EBIT, der er trukket af det. Vi forventer egentlig en langsom normalisering, hvor lige nu kan vi se en højere gør det selv grad blandt konsumenterne, og vi nok forventer, at den langsomt aftager her i løbet af det kommende års tid. I går offentliggjorde vi vores første kvartals resultat, så det er maj, juni og juli, der er vores første kvartal. Og på baggrund af den
covid-19 medvind, vi havde sidste år, er vi så dels tilfredse med at kunne matche den all-time high indtjening, vi havde i kvartalet sidste år. Så vi lander på 124 millioner i EBIT, som svarer til sidste års resultat. I perioden har vi haft minus 4% organisk vækst, så det er netop udtryk for den her normalisering, der er sket i vores eksisterende butikker. Men samtidig har vi så fået Eskero og Maggot med ind fuldt ud, og de bidrager så med en 20% stigning. Så samlet set 17% op på toplinjen, og så holder vi fast i bundlinjen. Den faldende EBIT-margin er egentlig alene udtryk for et fald eller en udvandring fra integrationen af Eskero, hvor vores eksisterende forretning faktisk nogenlunde har fastholdt en EBIT-margin plus 19%. Særligt Eskero har været udfordret på råvarepriser og på mangel på råvarer, hvilket har gjort, at de har et lidt lavere salg, end de nok ville have haft, og særligt indtjening har været presset, for det har været vanskeligt at gennemføre nogle af prisstigningerne. De er kommet senere i kvartalet end råvarerne steg, men de ser ud til at være på rette spor igen. Og for vores eksisterende forretning i segment 1 og segment 2, der har vi haft god succes med at føre de råvarerprisstigninger og stigninger i transportomkostningerne videre til vores kunder, så vi føler faktisk, at vi står i en god position på det område. Vores guidance for hele året, den er uændret i forhold til den, vi offentliggjorde i juni måned, så vi forventer plus 2,5 milliarder i omsætning og en EBIT 220-270, som cirka matcher den, vi proforma ville have haft, hvis Eskero var med hele året. Som mange også har spurgt om, er der pres på fra råvaremateriale, og det er selvfølgelig afgørende, at vi formår at videreføre det til vores salgspriser til kunderne. Samtidig så skal vi lykkes med integrationen af Eskero, særligt at høste de synergier, der ligger på den anden indkøbseffekterne. Og så er vi i gang med en opgradering af vores Kolding-fabrik, og vi er lige ved at være ved det sidste, hvor vi skal slutte det hele til. Og det kommer til at ske her hen over vinteren, hvor vi har lavsæson. Den skal selvfølgelig falde rigtig på plads, for at vi kommer sikkert igennem her. Og så skal vi altså sørge for at holde fast i det gode momentum, vi har til vores professionelle kunder på nuværende tidspunkt. Dividendepolitikken har vi historisk set haft. Har vi altid udbetalt et højt dividende, særligt set i forhold til, kan man sige, aktiekurs og resultater og udvikling generelt. Fremover har vi stadigvæk til intentioner at udbetale højt udbytte, men vi har også en ambition om at købe op. Så hvis det rigtige byder sig enten i egne investeringer eller i opkøb, så er det muligt, at dividenden kan blive suspenderet et år eller to. Det vil vi vende tilbage til, hvis den rigtige mulighed byder sig. Sidst en slide på aktiekursudviklingen. Vi har været rigtig glade for at se, at aktiekursen er fuldt med de gode resultater op. Så vi har ikke den højeste free float i aktien, men alligevel så har aktiekursen dannet sig på baggrund af de resultater, vi har realiseret. Så det er rigtig godt at se. Så i forhold til vores største konkurrenter, jamen der har vi haft en rigtig flot udvikling på aktiekursen. Det skal dog stadig siges, at kigger vi på multipler i forhold til vores største konkurrenter, så ligger vi noget nær den halve værdiansættelse, så vi håber stadig, der er rum for forbedringen, når vi ligesom viser det her niveau, vi ligger på nu indtjeningsmæssigt, det vil vi også kunne holde fremover. Mange fine, tusind tak for det, for Erik og Sune. Så har I nogle afsluttende ting, lige inden vi hopper over til spørgsmål? Jeg tror bare, at vi skal tage spørgsmålene. Ja, skal vi ikke kaste os over nogle af dem? Der er kommet lidt ind her under præsentationen. Blandt andet kom der ikke lige her til sidst i forhold til Eskero, i forhold til de planer. Det kan være, at vi lige skal bladre tilbage til den slide, hvor vi fik den præsenteret blandt andet
her også. Om der er planer omkring nogle skabe nogle synergier der, ligesom I har været i stand til, kan man sige, i den anden del af flyger fra 18 til 21, som Paul Erik var inde på. Lukke butikker, øge antallet af franchises, forskellige planer der. Kan du komme ind på lidt omkring det, Sune? Altså, det er helt klart, at den udvikling, som vi har haft i flyger, og den strategi, som vi har givet os blod på tanden også til at lave de her opkøb. Så vi vil gå til både SKO og Unicel med nogle af de samme værktøjer og den ekspertise, som vi har fået af den rejse, vi selv har været på. Så vi håber selvfølgelig, at vi starter med de synergier, som ligger tættest for, og det er synergierne på de direkte og indirekte, direkte og indirekte spændt. Herefter vil vi begynde at kigge på produktplatforme, og så tager vi den egentlig stille og roligt derfra. Som jeg sagde, så var SKRO en platforminvestering, og derfor så er det begrænset, hvad vi kan finde af toplinjens synergier. Så det er primært på det operationelle supply chain niveau, og så indkøb, at vi arbejder med synergieffekterne på både SKRO og Unicel. Hvorimod Mailgut og Detail, der er et, ikke så stort fokus på de operationelle, ej heller indkøb, der er det mere kommercielt og toplinje, at der bliver arbejdet. Meget fint. Og så var der lidt et spørgsmål også, det relaterer sig også lidt til potentielle nye opkøb. En, der spørger her, hvordan den del kan finansieres. Altså man kan sige, nu nævner vedkommende emission eller lån, og der er selvfølgelig også den mulighed, at man selv kan finansiere tingene, som Paul Erik var inde på, at hvis der kommer nogle gode opkøb, så kan det være, at der ikke helt er de samme udbyttemuligheder fremadrettet. Men kan I knytte en kommentar sådan på de ting også? Ja, det kommer jo helt an på størrelsen af opkøbet. Vi har en meget solid balance med meget begrænset gæld, så der er masser af muligheder for at optage yderligere lån på den nuværende balance. På den seneste generalforsamling, der åbnede vi også for muligheden for at kunne udstede yderligere aktier, og det er sådan en fleksibilitetsklausul, så hvis nu det rigtige, den rigtige mulighed byder sig, jamen så kan det være en vej at gå. Men højst sandsynligt, så vil vi kunne fonde det via egne lån langt hen ad vejen, og måske holde lidt igen på udbytte, hvis det helt rigtigt target er der. Godt, og der var faktisk et spørgsmål, der bider lidt ind i den her også. Der var en, der spurgte indledningsvis det her med cirka 20% free float. Er der planer om at øge den del? Og man kan sige, nu var du inde på det, Paul Erik, at det kunne jo være, at med finansiering af opkøb og lignende, kunne ske via nye aktier, i hvert fald der er en generalforsamlings godkendelse til det i hvert fald. Men har I sådan en kommentar til den del på free float-siden der? Jeg tror ikke, vi har så mange kommentarer på selve free floatet, men det er klart, vi er opmærksomme på den lave likviditet i aktien, og en potentiel emission i fremtiden vil være noget, der kunne hjælpe det her. På den korte bane har vi ikke planer om at ændre noget på den del, for det vil jo kræve, at enten undertegnet eller Michael Mortensen sælger ud. Og vi tror begge rigtig meget på selskabet, så det kommer ikke til at være tilfældet. Michael har faktisk tredoblet sin position siden slutningen af sidste år, så det ville da være mærkeligt, om han pludselig har ændret mening. Godt. Og så lidt spørgsmål omkring det her med jeres opkøb der på SKRO, og også lidt omkring, altså hvad skal man sige, penetrationen af de her østmarkeder. Er der flere muligheder der, og generelt er det uden for Norden, I skal søge opkøb? Altså er markedet simpelthen for koncentreret og allerede for konsolideret i Norden, og er I selv, kan man sige, så store i Norden, så det er uden for Nordens grænser, I skal finde nogle opkøb? Altså jeg tror, da vi startede opkøbsrejsen, så det som vi kiggede på i ledelsen var også, hvorhen vi havde de bedste underliggende fundamentaler. Og i Norden, jamen der har vi nogle relativt stabile økonomier, som ikke har den helt store udvikling i sigte. Hvorimod hvis vi kigger på Østeuropa og Rusland, jamen så har vi nogle økonomier, som er i kraftig udvikling, så bare ved at være til stede, så får vi en rigtig god underliggende vækst. Derudover så er de et helt andet sted, både i forhold til deres hele den grønne rejse, men også bare kvalitetsmæssigt, og det at producere vandbaseret. Så vi mener, at vi kan byde ind med rigtig meget viden og teknologi heroppefra, som vi kan tage med. Som I også kan se på det slide her, jamen,
så er der i flere af vores markeder også rum for forbedring, også når man kigger på størrelsen af vores omsætning. Og når vi ligger som nummer 3 i Rusland, så kan det jo godt virke som om, jamen okay, det er jo lige så godt som nummer 3 i Danmark eller Sverige, men Rusland er faktisk et relativt ukonsolideret marked, så der er plads i de her markeder til også at samle yderligere op, foruden den underliggende vækst. Så det er selvfølgelig noget, vi kigger på. Tillæg til det kan man sige, at vi har rigtig god succes i Polen og har haft tocifrede vækstrater dernede de sidste plus 10 år. Og vi ser Polen lidt som værende 10 år foran lande som Ukraine, Rusland, Belarus. Og vi har derfor en god fornemmelse for, hvad det er for en udvikling, vi kommer til at se over i de lande. Og derfor mener vi også, at vi har noget at byde ind med, så vi ved, hvor vi skal hen. Meget fint. Tak for det. Og i forlængelse af det kom der også lidt et spørgsmål omkring Kina. Nu er Kina ikke nævnt her, og det, for dem, der måske ikke kender Flygger så godt, så ved jeg ikke, om I lige kan opdatere os lidt på omkring Kina, hvor I har været tidligere i hvert fald. Ja. Med respekt for tiden, så valgte vi ikke at dykke så meget ned i vores eksportsal og vores forretning i Kina. Men vi har selvfølgelig en god forretning ude i Kina med små 100 forhandlere. Vi havde en fabrik, der blev lukket sidste år, fordi vi nu fokuserer og satser primært på vores importerede højkvaliteter eller i Flygger-brandet. Og det er et fokus, som vi vil fortsætte med. Vi er lige nu i gang med at revidere strategien og målsætningerne for det kinesiske marked. Så det er ikke helt skåret i sten, hvordan rejsen skal være derude. Men en ting er sikkert, det er, at den kommende tid vil helt sikkert fokusere på Flygger-brandet og på importerede produkter gennem egne og forhandlere. Tak for det. Og så lidt et spørgsmål eller et par spørgsmål omkring, altså nu købte I Malgodt tidligere på året. Lidt interessant at høre sådan lidt omkring, hvor aktiv, eller hvad kan man sige, hvor meget havde I på online-siden før det her opkøb, og hvordan fornemmer I villigheden hos både de professionelle og de private forbrugere og kunder til at handle, hvad hedder det, malingsprodukter og lignende online? Det er et godt spørgsmål. Altså, hvis vi starter med de professionelle, så har vi at gøre med nogen, som er, hvad skal man sige, relativt umodne i forhold til at foretage deres køb og bestillinger online. Vi har selvfølgelig fået en del omsætning ind online på vores egne platform for B2B, og særligt under corona, hvor at man i nogle markeder har haft svært ved at kunne komme ind i vores forretninger. Men når vi kigger på B2B og digitalisering af det her segment, så er det primært salgsprocessen, som vi arbejder med i dag. Hvorimod B2C, jamen der har vi set en kraftig vækst i villigheden til at være online. Vi har også måttet indse, at de platforme, vi selv har haft og selv har udviklet, har ikke været gode nok. Til gengæld så har vi kigget misundeligt på Malgodt, som udover at have et kanon team, også haft en rigtig god platform og været i stand til at vækste rigtig flot. Det er nogen, vi har haft at kigge på længe. De er også store kunder hos os og sælger mange af vores produkter igennem deres platform. Så de passede rigtig godt til Flygger, og de hjælper os i dag med at udvikle vores fremtidige platform rettet mod vores B2C-kunder. Der er faktisk lige et spørgsmål i forlængelse af det. Der er en, der spørger her til sidst, hvad er online-procenten, hvis det er til at sætte procenttal på det? Jeg ved ikke, du svarer på den point. Jamen, vi er stadigvæk meget lavt på den, så vi er omkring 1-2% på nuværende tidspunkt. Som Sune siger, det er relativt umodent marked i virkeligheden for det, men vi håber også, at vi kan være med til at drive den her udvikling, så vi... Vi forventer, at den kommer til at stige en del de kommende år. Fint, tak. Og jeg kan se, at tiden den går hurtigt, men jeg synes næsten lige, vi skal nå at vende lidt omkring jeres slide her omkring bæredygtighed, og det inden vi runder af for i dag. Altså, det kunne være sådan interessant at høre, altså, er det forbrugerne, der efterspørger de bæredygtige produkter, enten de professionelle, de private, og hvad betyder det sådan rent produktionsmæssigt? Altså, bliver produkterne dyrere, når I skal lave dem mere miljøvenlige og lignende? Kan du komme lidt ind på det?
Det er helt klart noget, der bliver efterspurgt hos vores kunder, både de private, men også de professionelle. Og dertil, jamen, så sker der jo også rigtig meget regulativt, både lokalt, men også fra EU, som hele tiden skubber grænsen for, hvad hedder det, i hvert fald for minimumskravene, når det kommer til den grønne agenda. I Flygger er vi faktisk mere eller mindre født grøn. Vi var nogle af de første i branchen, der satsede og fokuserede på vandbaseret. Og derfor så har vi egentlig valgt at embrace den her udvikling og trend, og investeret snart små 200 millioner i vores hovedfabrikker, netop for at kunne producere med bedre hygiejne og med færre biocider og tilsætningsstoffer. Og også for at komme mange af de her regulativer i forkøbet, som vi ved kommer. Så man kan sige, det er ikke fordi vi er, alle vores mål er ikke super kreative. Mange af dem er egentlig også sat, fordi vi kan se, at det er noget, der kommer ud i fremtiden. Så det er også noget, vi ønsker at opnå, inden at det lige pludselig vælter forretningen. Så det er sådan lidt et mix af det, som vi kan se vores kunder efterspørger, men også det, som vi kan se vil komme i form af regulativer. Og så tror vi også på, at den bæredygtige strategi at rejse er en god forretning, og den kan være med til at give os en edge. Fordi dem, som ikke investerer i produktionsanlæg og lignende, jamen de vil på et tidspunkt ramme en mur, fordi at de simpelthen ikke kan producere på en tilstrækkelig hygiejnisk niveau, og derfor ikke kan gå ned i eksempelvis tilsætnings- og konserveringsstoffer. Meget fint. Jeg synes, vi skal lade det være det sidste for i dag. Så tusind tak til jer to, Sune og Poul Erik, for at stille op til en rigtig spændende gennemgang her. Og tak til alle jer, der så med os og stillede spørgsmål undervejs. Som sædvanligt, så har vi optaget præsentationen her. Den bliver lagt op på vores hjemmeside efterfølgende, så er mulighed for at gense den der. Men med det, så vil jeg egentlig bare sige tak for i dag, og god dag. Tak skal I have. Tak.